Velkommen til Galaxy Gallery. Mit navn det er Rikke. Det her det er en how-to video på en motorcykelsang. Til at starte med, der ligger bunden, og der laver vi lige nogle skyer. Det skal ligne noget uvejr, og bruger vi nogle vattoner til at starte med. For at spare mig selv for en masse tid, så begynder jeg at skære mit maskingfilm ud. Og det gør jeg sådan trinsvis. Når det så er gjort, så piller jeg alt det her af, og så går jeg ind og retter det ind med frihånd. Det næste jeg så gør, det er, at jeg har sprunget godt i det, men jeg lægger grønt på her. Vi kan lige tage en pause og så kigge på mit værksted derhjemme. Før hver projekt, der forbereder jeg mig, og så laver jeg lige en masse farveprøver, og det er dem, jeg har her. Og her der har jeg jo som en tegning, jeg har malet ud fra. Den er både siden der og så over i den anden side. Det er som et storyboard med forskellige billeder. Så jo bedre forberedt du er, jo bedre bliver dit projekt. Og her er så min arbejdsstation. Den kan du lave, som du selv har lyst til. Indrette dig så godt som du nu kan. Der er ikke ret meget plads herude, men det er ret effektivt. Men vi fortsætter med arbejdet.